Lignelsen om den barmhjertige samaritaner starter med, at en mand sætter spørgsmålstegn ved, om hvorvidt man kan arve evigt liv, og Jesus refererer herefter til loven og spørger, hvad der står i den. Og manden svarer, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af hele din sjæl, og hele din styrke, og af hele dit sind, og din næste som dig selv. Og han stiller derefter spørgsmålstegn ved, hvem hans næste er. Og Jesus refererer herefter til historien om den barmhjertige samaritaner. Historien om den barmhjertige samaritaner går ud på en mand, som tog den lange rejse fra Jerusalem til Jericho. Og på vejen så mødte han nogle røvere, som røvede ham og slog ham og tog alle hans ting, tøj og så videre. Og imens han lå der uden alle hans ting, så kom der 3 mennesker forbi. Den første var en præst, og han ignorerede ham og gik sin vej. Og den næste var en levit, og han gik også sin vej. Men på tredje gang, lykkens gang, mødte han en samaritaner. Der kom samaritaneren. Han hjalp ham og tog sig af ham og forbandt hans sår og hældte vin i dem. Og han tog dem ned til det nærmeste herberg, hvor han gav værten nogle dinarer og sørgede for ham. Derefter spurgte Jesus og den lovkyndige, hvem der er det bedste eksempel. Og Jesus mente selvfølgelig, at han skulle gøre ligesom samaritaneren gjorde. Ja. Hvorfor ville den lovkyndige teste Jesus? Han vil vide, hvordan man får evigt liv. De ved, at Jesus har svaret på alt. Okay. Hvad vil denne lignelse fortælle noget om? Den her lignelse vil sende et budskab om, at man skal elske sin næste og være barmhjertig. Okay. Hvorfor bruger Jesus lignelsesgenren? Fordi det er Jesus' måde at give moralsk eksempel. Okay. Hvorfor er det en samaritaner, som hjælper ham til sidst? Fordi samaritanerne er en gruppe med værdierne på det rette sted. De udstøtter jøderne, men alligevel hjælper de en jøde i nød. Ordet samaritaner har fået betydningen hjælpsom og godhjertet, og det afspejler sig også i den handling, som samaritaneren vælger at gøre. Vi har snakket med sognepræsten Malte Kok fra Stavnsholds Kirke. Han udtalte, at lignelsen den er vigtig for vores dannelse, og ligesom forklarer, at den er vigtig på, hvordan vi behandler hinanden. Han siger, at vi får indblik i, hvordan man agerer, når andre er i nød. Og den fungerer ligesom et moralsk eksempel og forklarer den kristne ideelle adfærd.